2:02, så jeg vil sige velkommen til alle til det her webinar om det grønne superbatteri. Mit navn det er Elsebeth Terkelsen. Jeg er tidligere direktør i European Green Cities, nu seniorkonsulent, og det er mig, der skal være ordstyrer på vores webinar i dag. Og som Martin sagde, så skal jeg lige huske jer på at slukke mikrofonerne, men det ser nu ud, som om I ret fint har gjort det alle sammen. Og så skal jeg gøre opmærksom på, at vi gerne vil optage webinaret, og det håber vi selvfølgelig er okay med jer. I har fået sådan en lille besked fra Teams, hvor I kan protestere, hvis I ikke er tilfredse med det. Men vi har faktisk startet optagelsen. Godt. Jamen, så vil jeg præsentere programmet. Vi har et, synes vi, spændende program for den kommende time. Vi håber også, at I vil bidrage med erfaringer og spørgsmål og hvad I ellers samler op undervejs. Efter en kort introduktion til Forum for Bæredygtige Byer og Bygninger, som er værterne for dagens webinar, og lidt om det projekt, som vi gerne vil indvie jer i dag, så skal vi vise en video. En video om 2 energifællesskaber, Øbro 95 på Østerbro og andelsforeningen Strandlodskoven på Amager. Det er 2 spændende energifællesskaber, som har installeret både solceller, batterier og bimåler, og som har nogle erfaringer, de gerne vil dele om det. Efter den lille video, så kommer der et oplæg ved Martin Ditz fra Solar Lightning Consultants, som uddyber baggrunden, og så har vi tid til spørgsmål og kommentarer, inden vi slutter af, hvor vi lige kan informere lidt om en podcast, vi arbejder med. Men inden vi går i gang med selve programmet, vil jeg godt lige fortælle jer om holdet bag, og det er vi er 2 fra European Green Cities, Vicky Aasen og undertegnet. Så er der Martin Ditz fra Solar Lightning, Ole Bosen fra Haveforeningen Kalvebod, og Mina Katz fra Katz Production, som har hjulpet os med videoen. Nå, nu skal jeg bede jer huske at slukke for mikrofonerne, fordi der er en, der støjer lidt i baggrunden. Tak. Jeg kan ikke se, hvem det er. Kan du det, Vicky? Jamen, jeg har slukket. Det var Michael, der lige har lukket på. Okay, fint. Ja, så skal jeg sige, at både Martin og Ole er med i bestyrelsen i Vedvarende Energi København, så de er også involveret som organisation. Ja, jeg kommer lige tilbage til det med Blogshop. Men først om Forum for Bæredygtige Byer og Bygninger. Det er et netværk, som har mere end 25 år på bagen, arbejder tværpolitisk, uafhængigt, som en platform, hvor vi kan diskutere og udvikle nye strategier og metoder for bæredygtighed. European Green Cities har faktisk fra starten været sekretariat for FBBB, og fra årsskiftet 24-25 har vi fusioneret med Blogshop i Dansk Arkitekturcenter, og har dermed et konstitueret samarbejde også med FBBB, som vi håber kan styrke dem. Blogshop har også et stort netværk, som vi dermed kan samarbejde med. Og helt centralt for arbejdet i FBBB,
er det at bringe EU's lovgivning og støttemuligheder tættere på lokale projekter og kræfter. Blandt andet ved at omsætte EU's lovgivning til noget mere forståeligt, og det er en af de ting, som vi håber, vi kan bidrage med i projektet i dag. I kan følge med på FBBV's LinkedIn-profil og på hjemmesiden, og så er I selvfølgelig hjertelig velkomne til at melde jer ind. Ja, om projektet. Det grønne superbatteri. Det er et projekt, hvor vi gerne vil vise, hvordan solceller og batterier sammen kan levere billigere strøm, styrke forsyningssikkerheden og sikre bedre udnyttelse af den el, vi selv producerer. Og vi har i projektet sat fokus på boligforeninger i etagebyggeri. De ting, vi gerne vil præsentere og diskutere i dag, det er, hvorfor det giver mening at kombinere solceller med batterier, hvilke batteriløsninger, hvad er grønne superbatterier, hvordan kan energifællesskaber organisere og dele lagret strøm, og hvordan kan batterier, sidst men ikke mindst, tænkes ind i elnettets fleksibilitet. Projektet det er støttet af Energistyrelsens pulje om energifællesskaber i 2024. Ja, så er vi nået til vores lille videopræsentation, som vi glæder os meget til at dele med jer. Og den starter jeg nu. Bor du i en boligforening og drømmer om lavere elregning og lokalt produceret grøn strøm? Så se med. I denne video viser vi, hvordan en kombination af solceller, bimåler og et grønt superbatteri kan gøre din boligforening grønnere, billigere og mere selvforsynende. I Danmark har vi et stærkt og avanceret elnet, men i takt med øget vedvarende energi bliver det kollektive elnet udfordret. Og det er her, at du og din boligforening og det grønne superbatteri kommer ind i billedet. Det grønne superbatteri kan i kombination med solceller og bimåler blive en aktiv del af den grønne omstilling. Batterier er nemlig en fleksibel løsning, der kan tilpasses både små og store fællesskaber. Og sammen med solceller og bimåler giver det jer mulighed for at gemme strømmen til senere og aflaste det kollektive elnet. Vi har besøgt den almene boligafdeling Øbro 95, der har valgt en lokal central batteriløsning i gården, og andelsboligforening AB Strandlovsgården, der har valgt en lokal decentral løsning i kælderen. Ved at vise 2 forskellige batteriløsninger, håber vi at kunne give dig og din boligforening inspiration til at finde den løsning, der passer til jer. Mit navn er Sten Hartvig Jacobsen, og jeg er medlem af bestyrelsen i Øbro 95, der er en ejendom under AKB København. I denne her ejendom har vi fået installeret solceller fra små 10 år siden. Solcellerne er jo opført uden tilskud. Altså vi har selv betalt alle 2,5 millioner kroner. For et par år siden, der supplerede vi med et stort centralt batteri, så vi kan udnytte solcellestrømmen endnu bedre. Når solcellerne producerer mere end vores aktuelle elforbrug, så fylder vi batteriet, sådan at det er fyldt, og vi ikke skal købe el i de timer, hvor indkøbsprisen er højst. Så det har været en økonomisk meget fordelagtig investering, som giver os et rent overskud på 50.000 kroner cirka, når alle udgifter er betalt. På denne her visualisering kan vi nu se, at solcellerne producerer mere end dobbelt så meget som vores aktuelle elforbrug, og derfor så kan vi fylde vores batteri, og samtidig så er der ovenikøbet overskud til at levere lidt ud til det offentlige net, sådan at vores naboer også kan få gavn af vores klimavenlige elproduktion. Hele dette afregningssystem er baseret på digital aflæsning af elforbruget i realtid, og vi får en regning en gang om måneden sammen med vores husleje. Det her, det er så en bimåler, som findes i hver eneste lejlighed, og det er for, at vi kan fordele det elforbrug, vi hver især har i vores boliger. Når elprisen stiger voldsomt, som den gjorde i 2022, så bliver vores overskud op til 200.000 på et enkelt år. Så det er en sikkerhed også for beboerne imod virkningen af ekstra høje elpriser. Der er meget stor tilfredshed, meget stor begejstring og sådan set også stolthed over,
at vi er en grøn frontløber. Jeg hedder Henrik og er formand for Strandhavsgården, andelsboligforening, som ligger her på Amager. Vi skulle have nyt tag inden for et overskuelig fremtid. Og det her sted kom jo så nogle tanker, at vi måske skulle kigge på at få noget alternativt op i form af nogle solceller. Så det tog vi med på en generalforsamling og fik faktisk stemt det hjem med et overraskende stort flertal. Man kan ende kanten heroppe af solceller, og på den anden side ud mod gaden også, der er også solceller. Det med batterierne, det kom jo først på lidt senere. Vi sidder på et møde og taler om hele projektet og får så nævnt med batterier og bliver enige om, at det skal vi gå videre med. Vores løsning er decentral, hvor vi spreder batterierne ud over ejendommens kælderareal. Jamen det er jo så her, vi har vores batterier og inverter. Vi har sådan set 5 hernede, og så har vi jo 4 rum mere, hvor der står 4 i. Jeg skal også lige gøre opmærksom på, at vi har en levetid på sådan en batteri på cirka 10 år. Vi er jo meget bevidste om, at når vi skal ud og lave sådan nogle store sager, som er så teknologisk tunge, der skal vi altså have nogle professionelle eksperter på. Og det har vi også entreret med her. Selve projektet, det hele, har kostet 22 millioner. Og det ser ud som om, vi holder budgettet. Vi er sådan, at vi faktisk er færdige. Vi mangler at sætte bimålere op, og det kommer til at foregå inden for de næste 14 dage. Det bliver her, bimåleren skal sidde, og den bliver i nogenlunde samme størrelse som den, der sidder i forvejen. Vi satser på at halvere strømprisen som minimum i deres lejligheder. Når I kombinerer solceller, bimåler og batterier i jeres boligforening, skifter I rolle fra at være passive forbrugere til også at blive aktive producenter i et elforbrugerfællesskab. Et elforbrugerfællesskab betyder, at I deler ejerskab og udgifter til solceller, batterier og bimåler i det interne net, og i fællesskab høster fordelene. Så hvordan kommer I i gang? Her er 4 trin, I kan begynde med. Organiser jer i bestyrelsen. Få rådgivning. Vælg batteritype, bimåler og solcelleløsning. Find finansiering. Vil du og din boligforening vide mere? Lyt til vores podcastserie om det grønne superbatteri. Her dykker vi mere ned i de 3 emner: elnettet, batterier og elforbrugerfællesskaber. Videoen er produceret af European Green Cities, Haveforeningen Kalvebod, Forum for Bæredygtige Byer og Bygninger, Vedvarende Energi København, Catch Production og Solar Lightning med støtte fra Energistyrelsen. Elsebeth, du er muted. Tak. Ja, så mange var ordene i videoen, og nu vil jeg give stafetten videre til Martin Ditz, som er direktør for Solar Lightning Consultants ApS. Værsgo, Martin. Tak. Skift. Og som antydet, så vil jeg sige noget omkring elnettet, overordnet og herunder frekvensregulering. Jeg vil sige noget omkring 2 udvalgte batterimodeller inden for lithiumbatterier. Det er dem, vi ser til højre, en stor og nogle små. Og så vil jeg tage et punkt omkring forbrugerfællesskaber og energifællesskaber, og herunder de definitioner og regler, der er styrende for dem, som man kender det formelle grundlag for det skift. Elnettet, det er delt op i, 3 hierarkier. Først har vi transmissionssystemet, det er motorveje, hvis vi skal bruge et bilsprog. Og det er det net, som dem, der producerer strøm, i gamle dage kaldte vi det kraft-varmeværker, som lavede kraft, det var el, og varme, det er fjernvarme. Det er dem til venstre, de bliver udfaset og erstattet af vindmøller og solceller, varmepumper og biomasse. Og under den ligger så et distributionssystem, som styres af elselskaber. I kan se en lille oversigtskort foroven, som viser elselskaberne i Danmark, hvilke områder de dækker. Men det er elsystemets landeveje og stikveje. De bliver altså mindre.
Og under det har vi de helt lokale interne elektricitetsforbindelser, som er det, der ligger ude på matriklerne, ude på jordstykkerne, lokalt elnet på en matrikel. Derimellem, der har, og de to offentlige myndigheder, der styrer det her, det Energinet, der tager sig af selve det overordnede net, så har vi Energistyrelsen, som står for love og regler og bekendtgørelser, som regulerer det her, sammen med Finansministeriet, som får nogle af indtægterne for det her, sammen med elselskaberne, der transmitterer og distribuerer strømmen. Og det er det, som Elisabeth var inde i. Det nye, der er ved at ske nu, det er, at i EU-lovgivningen, der har man åbnet for en øget konkurrence til de store centrale elmonopoler, så at man via lokale energifællesskaber kan blive både, man har hidtil været forbruger, hvor man køber strømmen og være passiv, være tændt for kontakten. Nu kan man producere sin egen strøm, og man kan også lagre den lokalt, så man får faktisk 3 roller lokalt. Og det er den interaktion, vi vil beskrive i dag mellem det centrale elnet og det lokale energifællesskab. Skift. Som jeg antydede, så ligger der så er der noget, der hedder en balanceansvarlig eller aggregator for det her elnet. Og det er fordi, det er lidt teknisk det her. Elnettet skal holde 50 Hz, det vil sige, at man skal holde en stabil strømproduktion, så at lyset ikke blinker i lampen. Det er sådan set det, der er formål. Og det, som vi kan se på den her lille vippe for energivægt, så er det forholdet mellem produktion og forbrug. Og det har man kunne regulere nemmere tidligere, hvor man havde kraft-varmeværker og havde nogle spidslastværker. Men solen skinner jo, som den gør, og vinden blæser, som den gør, og indimellem er der hverken sol eller vind. Og det her, batterierne kommer ind i forhold til, at vi skal sikre en balance i elsystemet. Skift. Og der vil jeg så orientere om, hvordan vores elsystem grundlæggende er bygget op i Danmark. Vi har Jylland og Fyn, og som hænger sammen med det nordeuropæiske elnet. Det kalder vi DK1 for Danmark 1. Og så har vi et DK2, Danmark 2, som er Sjælland, Lolland-Falster og Bornholm. Og det hænger sammen med det nordlige, altså Sverige, Norge, Finland, det er det nordlige elnet. Og de to markeder, de hænger sammen på tværs ved et elkabel, men grundlæggende har de forskellige former for krav til balance og frekvens i forhold til de systemydelser, som Energinet har defineret. Og det, jeg vil ikke gå ned i detaljerne med det, bare vise jer, men det grundlæggende, I skal forstå, det er, at de her systemydelser, dem er der 3 af over i DK1, og her er kravet, at man skal have mindst 1 megawatt batterier, hvis man vil gå ind på det marked, mens DK2, der går man ned til 100 kW, det er altså mindre, fordi det er 2 forskellige elsystemer. Og der har man 5 forskellige ydelser. Og hvis man igen får nu at bilsproget med motorveje, landeveje og lokale jordstykker med indkørsler, så har man nogle langsomme systemydelser, det er lastbilen, så har man nogle mellemhurtige, det er bilen, og så har man nogle lynhurtige, det er racerbilen. Og det er de her ting, der køber man så en balanceansvar, laver en aftale med ham, en aggregator, som så via et sofistikeret software-system kan købe og sælge de her ydelser til batterierne, hvad har han en kapacitet, og så kan han byde ind på det på Nordpol hvordan det elsystem det kører døgn for døgn. Og lave det, der hedder på godt dansk forecast, det vil sige forudsigelser for, hvordan tingene udvikler sig. Skift. Det, man så skal være opmærksom på, når vi går ned i, det er netop, hvordan nettet belastes anderledes, fordi det er jo velkendt, at solen skinner om sommeren, og vinden blæser om natten, og vind blæser især om vinteren, og der skinner solen ikke så meget. Og samtidig er der et forbrug hos forbrugerne, husholdninger, men også virksomheder. Og det, man egentlig gør, som I kan se i grafen til højre, det er det, der hedder på godt dansk en peak, altså en top af et bjerg, hvor man skal prøve at skære den top over der, og det samme over til venstre i forhold til døgnet, sådan at man finder ud af, hvor kan man
bidrage til de der ting, fordi når der er enten for meget strøm i forhold til efterspørgsel eller for lidt, så ryger prisen op og ned, fordi vi har fleksible elpriser her i landet. Og det er der, man kan bruge batterier og energifællesskaber lokalt. Skift. Til sidst var jeg lige inde på, det vi ser, hvis vi snakker husholdninger, det er jo det, vi gør, når vi snakker boligforeninger, så er 2/3 af forbruget, det ligger mellem klokken 5 og 9 om aftenen, og 1/3 om morgenen. Der er grundlæggende, når vi snakker batterier, så bruger vi den her teknologi, der hedder ion-lithium-batterier. Og i det her oplæg, der snakker vi ikke om vanadiumteknologi, vi snakker ikke om saltvandsbatterier eller svinghjulsbatterier eller andre lagringsformer. Vi snakker kun ion-lithium, og vi snakker heller ikke de kæmpe store batterier fra 1 megawatt op til 10 megawatt, som man stiller op på havne eller ved transformerstationer eller ude på forbindelse med store vindmøller eller solcelleanlæg på markerne. Vi snakker om det, man kan bruge i byerne i en boligforening, i en karré, en etageejendom. Og de 2 modeller, som Elisabeth var inde, det er lokale modeller, hvor man kan sige, hvor kan man placere de her batterier? Ja, man kan placere dem centralt i gården, eller decentralt i kælderen, som de 2 eksempler, som Sten og Henrik gennemgik for deres egen ejendom. Og det vil jeg simpelthen for at repetere. Hvad bruger man batteriet til? Ja, man kan lagre sin solcellestrøm om dagen, og hvis man kan få en vindmølle tilkoblet, så kan man også bruge den. Så producerer man om dagen, så døgnforskyder man til mellem 5 og 9, når prisen går op typisk med 50 øre. Og så bruger man sin egen billige, egenproducerede strøm. Og når batteriet så er tømt ved klokken 9-10 stykker, så kan man lade det op igen om natten, men også om vinteren, når solen ikke skinner, og anlægget ikke producerer så meget, så kan man også fylde batteriet op fra nettet fra vindmøllestrømmer. Og så er det sidste, og det er så det nye her, og man kan få nogle penge for energifæld, så kan man sådan bruge batterierne, ligesom hvis I tænker af en vandtank. Man kan fylde vandtanken, og man kan tømme tanken. Og det er køb og salg af de her systemydelser og frekvensreguleringer. Det får man penge for i forhold til de der henholdsvis 3 og 5 systemydelser, jeg har vist et diagram af. Og det kan man så regulere smart. Der er selvfølgelig noget risiko i forhold til det, man skal vide, hvad man gør, men det er derfor, Energinet skal godkende balanceansvarlige for, at det er nogen, der er kompetente og også økonomisk relativt solide, men også har den rigtige teknologi til at styre det her og hjælpe boligforeningerne til at gøre sådan nogle ting. Skift. Hvis vi så går ned på den ene, den der, vi har kaldt en lokal central løsning i gården, der findes en række leverandører. Det her det er en dansk leverandør, der hedder Solta, som har et 80 kW batteri, der er stillet op i Øbro 95. Det er den, derfor vi tager den. Og de har typisk 10 års garanti, og det kan tilbagebetales på typisk 5 år, afhængig af, hvordan man styrer det her ting. Og ligesom solceller mister i effekt, så mister batterier også i effekt. Det hedder med et fint ord degradering. Så efter 10 år, så garanterer de 70%. Så kan man køre videre med en mindre effekt, eller man kan skifte indmaden, det vil sige cellerne inde i det her køleskab. Og dem kan man se i forbindelse, hvor ligger altså under 1 megawatt og helt ned til de der 100-200 kilowatt. Det er det typisk, vi ligger. Man kan godt få endnu mindre batterier. Og de kan placeres brandsikkert i gårdrum, under kælder i huse, men også på parkeringspladser. Og vi har set over de sidste 10 år, hvordan solceller er blevet fordoblet i effekt og halveret i pris, men vi har også set, at panelerne er gradvist blevet større. Så vil vi også se den samme tendens med lithiumbatterier drevet af elbilernes udvikling, så vil vi også se, at det bliver stadig billigere og mere effektivt. Vi viser så her en såkaldt BESS-teknologi. Skift. Den anden batterimodel, den som Henrik introducerede til fra AB Strandlagsgården, der har vi lagt 198, der står 8, men det er faktisk 9 på 6 stik, der går ind i karréen derude på Amager.
Og de 6 pakker der, med hver sit inverter setup og nogle smart meter, de er placeret i 4 teknikrum, fordi der er jo kamp om pladsen i kælderne, men vi vil også gerne bruge det til putterum og dørrum, cykelkælder og vaskerum. Så vi kunne ikke få 6 rum, vi kunne få 4, så måtte vi samle dem, 2 af dem, og så få et dobbelt kapacitet. Og der kan man altså spare de der 50-100 øre per kilowatt ved en korrekt dimensionering og forbrug. Så der ligger noget der, hvordan man styrer det. Den bedste strøm, det er jo den, man ikke bruger. Så hvis man kan spare med at bruge sin strøm ved at omlægge sit forbrug, så det er jo den allerbedste skift. Grundlæggende kan det betale sig. Og så bare lidt, det er ikke direkte sammenligneligt, men jeg regnede med, at der ville spørge nogen, hvad koster det her? Der har vi fået priser fra Sten fra Øbro 95, som de har lagt et 111 kW solcelleanlæg op 10 år siden i 2016 via Gaia Solar. Og det har kostet 2,5 millioner kroner. Og det er så inklusiv inverter og bimåler og elinstallation. Og så er det blevet suppleret med et 80 kW batteri, som har kostet 650.000 kroner. Så alt i alt er denne investering, bare for den del af det, 3,15 millioner kroner inklusiv moms. Så det er så uden rådgivning og de gebyrer, der også lever på, og eventuelt ekstra ampere. Strandladsgården, som jo har kørt fra 24 udført og bliver færdig i morgen, så vi er meget opdateret. Vi er meget update her. Der bliver elentreprisen afleveret, og batterier og inverterne bliver afleveret til bygherren, sat i drift. Der har man lagt 154,8 kW solceller op via SunFactor, og der inverter, bimåler og elinstallation løber op i 2,4 millioner inklusiv moms, og så de her batterier på knap 200 kW på i 1,1 million inklusiv moms. Så det er 3,5 millioner uden rådgivning og gebyrer. Og der kan man jo så regne baglæns og dividere det op med antal kilowatt, og der vil man så kunne se, at det koster godt 5.500 per kilowatt på den decentrale, mens den centrale, som er ældre dato, hvor batterierne også for dyre, den ligger lige over 8.000 kroner per kilowatt skift. Så går vi til det sidste emne, selve organisationen. Og der fokuserer jeg på 2 typer. Det ene, vi kalder forbrugerfællesskaber bag elhovedmåleren. Det er sådan, at i elforsyningsloven for 3 år siden, den vi kaldte L37, der fik man en ny paragraf 5 ind, liter C, det betyder bogstav C, at man kun må lægge solceller på én bygning. Men en bygning kan også være en karré, og det er det, vi snakker om både på Østerbro og Amager, på den almene og den andelsboligforening. Og det er så det, vi ser, som Sten og Henrik gennemgår, det er forbrugerfællesskaber bag en elhovedmåler. Det er også det, skat definerer i forhold til deres skatte- og afgiftsdefinition. Det er der er den gode økonomi. Og der sparer man skatte- og afgifter og moms og dit. Men selvfølgelig afholder man selv investeringen, og den skal jo have en fornuftig tilbagebetalingstid. Model 2, det er en ny ting, som EU har vedtaget, at man kan lave lokale vedvarende energifællesskaber. Model 3, det er borgerenergifællesskaber. Model 2 knytter sig til VE2-loven i Danmark og VE-direktivet i EU. Borgerenergifællesskaber, det er elforsyningsdirektivet. Og så er der en ny ting på vej i forhold til lokal kollektiv tarifering, som Radius er fødselshjælper for. Det er en såkaldt sammenslutning af elforbrugere. Og det er ved at blive godkendt af forsyningstilfælde. Det er næsten på plads. Men der kan man altså lokalt få lidt lavere transmissionsafgift. Så der har man et andet begreb med sammenslutning af elforbrugere, som Radius har defineret. Det man skal vide her, og gøre sig fuldstændig klart, det er, at model 2, 3 og 4, de må kun dele strøm via det kollektive elnet. Og det giver så en dårligere økonomi, for der skal man dele indtægter og udgifter med Finansministeriet og elselskaberne.
Og det vil også gælde den nye ting, der kommer, hvor man må lave energideling mellem bygninger. Men teoretisk har vi lavet en model via et projekt for 2 år siden nede i Puls, der vil vise, hvordan man kan kombinere model 1 med enten 2, 3 og 4. Og som sagt, det vi fokuserer på her, det er el, det er grøn strøm. Vi går ikke ind i varme, solfanger og kombinations mellem solceller og solfanger, et såkaldt PVT-termonet, fordi det er København, vi er i, og der er billig fjernvarme. Så det omfatter projektet ikke skift. Så det var noget med, hvad vi kan i dag, hvis vi vil, og det er det, de 2 organisationer i Øbro 95 og Ebbe Strand har gjort, og udfordrer lovgivningen til det yderste. Man kan dog sige, at Øbro 95 må ikke med gældende bestemmelser ikke lave frekvensregulering. Men der arbejdes på, om sidebekendtgørelsen kan lempes, sådan at de også får lov til at sætte et par solcellebatterier mere op, så de også kan gå ind i frekvensmarkedet. Det vi godt kunne drømme om, og det er det, vi ser i Tyskland, og vi ser det andre steder i Europa, fordi der er de lidt mere visionære, der udmønter de EU's direktiv fuldt ud. Det er, at man kan dele strøm mellem bygninger, den grønne strøm inden for 500 meter, som er den ramme, som en intern elektricitetsforbindelse typisk er. Jeg kan selvfølgelig godt forestille sig at udvide, men det er for at være realistisk via sådan et lokalt intern elektricitetsforbindelse. Og hvorfor siger jeg det? Jo, fordi vi har jo eksempler på almene boliger, så faktisk har stillet deres egen bygninger op. De har deres eget elnet på egen matrikel. De må ikke dele strøm mellem 2 bygninger, selvom de kunne lægge solceller op på den ene ejendom, der ligger mod øst, syd og vest, og så forsyne en, der måske er mere nordlig orienteret. Så det er det ene, vi godt kunne drømme om. Og vi kan også drømme om, for eksempel som vi kender en erhvervssag op i Nordsjælland, hvor man havde en erhvervsejendom med 2 bygninger på hver sit matrikel med en offentlig vej. Der må man ikke binde de 2 solcelleanlæg og sætte et batteri imellem. Det burde man kunne få tinglyst via et elkabel. Og så kunne man sætte et batteri på og udnytte tingene bedre. Så kunne vi godt drømme om, som det står i EU's vedvarende energidirektiv, at man kan leje og lease et elnet til egen VE-forsyning, herunder tilkoble batterierne til lagring. Og som nævnt, så fordrer det, at Dan Jørgensen lavede en minimumsimplementering med Folketingets velvilje, så drømmer vi egentlig om, at man frem mod næste folketingsvalg kunne sætte klima og miljø på dagsordenen, og så få det maksimumsimplementeret. Så vil de 2 øverste punkter blive realiserbare. Og så lige en præcisering med den gældende elforsyningsbestemmelse, hvor ikke kun én ejendom, paragraf 5 liter C, så har vi faktisk oplevet en sag ude i Glostrup Stationscenter, at selvom man havde én matrikel, én ejendom opført med samme byggetilladelse siden i Amtskov, som er bundet sammen med gangforbindelser og underjordisk kælder, men arkitektonisk opdelt i 3 ejendomme med hver sit BBR-nummer, så siger Radius, det er ikke én ejendom, det er 3 ejendomme med 4 teknikrum, og så skal man underopdele et solcelleæg i 4, og det giver simpelthen dårlig økonomi i forhold til batteriløsninger, som vi snakker om i dag. Der kunne vi godt drømme om, at Energistyrelsen, som vi har foreslået for mere end et år siden, laver en vejledning, som definerer det på den her måde. Det kan man gøre inden for gældende bekendtgørelser og lovgivning. Skift. Til sidst, der vil jeg bare plukke lidt, hvis vi drømmer lidt om, at vi kan hæve barren og gøre, som de gør i Tyskland, hvor de har en grønne og en stærk vilje, men også andre steder i Europa, at vi får de her energifællesskab, som er juridiske enheder. Fordi det vil muliggøre, at borgere, små og mellemstore virksomheder, lokale myndigheder og kommuner kan producere og lagre og forbruge deres egen energi og dække de leder af forsyningskæden, der nu giver mening lokalt. De kan så variere. Og på den måde, udover en konkurrence til elmonopoler, så kunne borgerne få øget adgang til billig vedvarende energi, til ejerskab, sikre information, men også øge jobmuligheder og lokal social sammenhængskraft gennem de her lokale aktiviteter, hvor man går sammen om noget. Og det er jo noget, vi kender fra Danmark. Vi har
haft de her bevægelser siden 1840, hvor man i bønderne gik sammen i andelsbevægelsen, fagforeningerne. Man lavede fagforeninger for arbejderne og kvinderne, lavede kvindeorganisationer, og alt sammen betød demokratisering op i Folketinget med flere, der fik stemmeret. Så det er lidt den der med, at vi skal fortsætte med et levende demokrati og demokratisere den grønne omstilling. Og det vil sige, ligesom Mina nævnte 4 punkter i forhold til forbrugerfællesskaber, så kan man altså fremstille og forsyne med både el og varme. Det må man tage stilling til. Afhængig af, om man vil have både el og varme, eller kun det ene, så kan man vælge den rette energifællesskabsmodel, kombinere dem. Hvilke ydelser vil man levere? Og her skal man være opmærksom på, at der er jo en risiko, når man investerer i noget, ligesom i andelsbevægelsen, så man skal jo sørge for at få den rigtige organisation i forhold til, hvordan kan man købe andelsbeviser eller have aktionærer i. Og så skal man jo kigge på det med, udover teknologien, på pengene. Når man kigger på sit behov, så skal man jo kigge på at lave nogle anlægsbudgetter, driftbudgetter. Så laver man PVSO-beregninger mellem jævnstrøm og vekselstrøm, så skal man sikre finansiering og afdække den risiko og følge gældende lovgivning. Ja. Så hvis I vil vide mere, så har vi prøvet at beskrive de her ting inden for lov 37 i PULT-projektet, hvor vi byggede et vedvarende energifællesskab op, afsat i en haveforening, men da L37 kom med den her paragraf 5, så kunne vi ikke realisere det ude i haveforeningen Sundbevidst, selvom Ole har realiseret det i haveforeningen Kalvebod for 14 år siden. Men det kan man ikke i dag. Sådan er det jo. Men så du var nok en af de første på den her grønne omstilling, og så er der nogle referencer, hvis vi har lavet en række af de her energifællesskaber bag eludmålerne og forskellige solcelleløsninger, både slags solceller ombordtaget ned til røde solceller, men også bygningsintegreret. Så vi kan også lægge dem ind over stativer på parkeringspladser. Ja, skift. Ja. Tusind tak, Martin, for et meget udtømmende oplæg med en frygtelig masse informationer. Så jeg kunne da godt forestille mig, at der var nogen, der havde spørgsmål og kommentarer på den baggrund. Så det tager vi hul på nu. Spørgsmål og kommentarer. Jeg foreslår, at vi starter med spørgsmålene, og så kan vi følge op med noget kommentar og diskussion bagefter. Og jeg kan se, at en af dagens hovedpersoner, Sten Hartvig, som vi mødte i videoen, at du vil gerne sige noget. Sten, du er meget velkommen. Værsgo. Ja, det er ikke et spørgsmål, det er mere en kommentar omkring begrebet energifællesskaber, ikke? Så det vender jeg tilbage til, hvis der bliver tid til det. Ikke? Okay. Det noterer vi lige. Ja, ja, men jeg ved ikke, om der er nogen, der har spørgsmål. Man kunne sige, ja, om der var nogen, der havde spørgsmål for eksempel til videoen, om der var nogle ting der, som I gerne ville have forklaret eller uddybet eller kommentere på. Ved du hvad, Sten, jeg synes, det vil være relevant at høre din kommentar, fordi du har været dybt involveret i alt det her. Jo, tak. EU-kommissionen lavede for et par år siden et initiativ for solceller på tage i alle 27 medlemslande, eller 26 medlemslande i EU. I den beslutning fremgik det, at hvert eneste medlemsland skal sikre inden 1. januar 2025, at der i alle kommuner med mindst 10.000 indbyggere bliver etableret et formelt enten borgerenergifællesskab eller vedvarende energifællesskab. Takket være Energistyrelsens bekendtgørelse fra 2021, så er der i dag kun etableret et formelt energifællesskab, nemlig Energifællesskab Avedøre, som også omfatter noget varmeforsyning og sådan lidt mere kompliceret
samspil mellem produktion og forbrug. Fordi vi har regnet ud i Øpro 95, at hvis vi skulle have lavet et formelt energifællesskab og overholdt Energistyrelsens bekendtgørelse, så ville vores drift være negativ. Jeg ville tro, det ville koste os et sted mellem 75 og 100.000 kroner om året, som vi skulle betale i nettarif og i elafgift. Så altså, Energistyrelsen har i kraft af den minimumsimplementering af elmarkedsdirektivet og vedvarende energidirektivet sikret, at Danmark som formentlig er det EU-land, hvor energifællesskaber er mindst udbredt overhovedet. Og samtidig render regeringen rundt og kalder sig Danmark som grøn frontløber, og hvad ved jeg. Der er virkelig behov for at lægge igen massivt pres, som vi gjorde i foråret 2023, på både Energistyrelsen og på de politiske partier, for at vi får en lovgivning, der er i overensstemmelse med både ånd og bogstav i EU-lovgivningen i de 2 direktiver. Tak for den kommentar. Jeg ved ikke, om du vil kommentere på Sten Hartvigs indlæg, Martin, eller om det... Ja, jeg vil bare supplere med, at jeg er fuldstændig enig. Jeg vil sige, at der ligger 2 andre ting, som vi ikke har gået så meget, fordi fokus ligger på batterier, altså på lagring. Men Danmark har jo vedtaget en solcellestrategi. Men så der er sat nogle så, men grundlæggende så er den danske energipolitik, den er centralistisk top-down, så det handler om at kæmpe vindmøller i havet og ude på land, eller kæmpe solceller. 2/3 af alle solceller, de bliver lagt op på marker, som kunne bruges til skovrejsning eller økologisk landbrug, eller til biodiversitet. Men det andet er jo, at ved at producere lokalt, så behøver man ikke at udbygge elnettet i samme omfang, og så kan man spare udnytte de ampere, man har af til udnyttet elkabling. Og det vil sige, fordi i sidste ende vil hele den her udbygning jo blive væltet over på forbrugerne, så man kan også gøre det her billigere for forbrugerne ved at producere, lagre og aftage lokalt. Og det er ikke gået op for. Ja, de ved det nok godt, men behovet for penge i statskassen, det er højere. I Finansministeriet vejer tungere end den grønne omstilling med inddragelse af borgerne lokalt. Ja, det er en kendt sag. Ja, Ulrik? Jeg ville bare kort bakke op om Stens, kommentar her og sige, at Energifællesskaber Danmark og vedvarende energi og forhåbentlig også demokratiske erhverv og Termonetforeningen er vist sammen at lave et politikudspil, og det vil komme rundt sådan til en diskussion her meget snart. Vi er ved at få det gjort pædagogisk i sin form, og der vil vi tage de her ting op, og det er ikke for, at der er ikke andre, der skal tage initiativer, for der er behov for, at der bliver råbt op om de her forhold. Men vores tilgang har været at sige, det er meget muligt, at Danmark har implementeret de formelle regler og rettigheder, men man har simpelthen ikke sørget for at fjerne de barrierer, der er for det her. Og et meget centralt spørgsmål er her, og der vil jeg gerne sige, at jeg synes, det er fantastisk godt, at I har fået det givende betegnelse, nemlig det, som I kalder elforbrugerfællesskab. Fordi man har i Danmark netop udelukket de fællesskaber, som boligforeninger og sådan nogle laver, ved at definere dem som ikke-energifællesskaber. Og der er det rigtig godt, at I har den der elforbrugerfællesskab, den vil jeg øjeblikkeligt få indført i vores politiknotat, fordi de er i og for sig lige så gode fællesskaber ud fra fællesskabsbetragtningen som andre større energifællesskaber i en landsby eller noget, men de er bare under et helt andet regelsæt i Danmark. Og jeg vil godt i den her kreds pege på, at vi jo faktisk har en udfordring også med netselskaberne, fordi netselskaberne i dag faktisk på et lidt uklart grundlag vælter nogle af netudbygningsomkostningerne over på alle forbrugerne, selvom det ikke er alle forbrugerne, der har behovet for netudbygning.
Fordi man kan, og det har vi dokumenteret flere gange, langt hen ad vejen i et energifællesskab, også i sådan et elforbrugerfællesskab her, sørge for at begrænse omkostningerne på nettet, i stedet for at udvide omkostningerne til nettet. Men alligevel er det netselskabernes jo ret som monopolselskaber og flytte deres udgifter ud, således at alle forbrugere betaler. Så jeg vil sige, der er sådan nogle twist i den danske måde at håndtere det her på, som går under en overordnet argumentation for, at vi har store fællesskaber i Danmark. Altså andel kan jo også et fællesskab, og Nordlys er et fællesskab, for det er andelsejede foretagender. Men det bliver ligesom om, at de har sådan en argumentation for, så behøver vi ikke at tage det nære fællesskab alvorligt. Og det er en kamp, som jeg synes, det er meget vigtigt at tage. Og det var sådan kun en opbakning og en generel information i forlængelse af tak for et godt møde. Tak Ulrik. Og så har Sten en kommentar. Ja, fordi der er yderligere et par barrierer, som jeg synes, vi skal være opmærksom på. Det ene, det er, at når vi nu opererer i de her elforbrugerfællesskaber med at skifte individuelle afregningsmålere til hovedafregningsmålere og bimålere, så er der mange netselskaber, der stiller krav om, at det kun er netselskabets egne montører, der må pille eksisterende afregningsmålere ned. Og vi har et eksempel fra Korsør, hvor det lokale Slagelse kommuneejede netselskab Seernet forlanger over 2.000 kroner for at nedtage hver af de 165 afregningsmålere, som skulle indgå i sådan et solcellebatteriprojekt. Og jeg har henvendt mig til Forsyningstilsynet for at få afklaret, om det, at man som netselskab kan køre ud og lave en fælles nedtagning af 165 afregningsmålere, om ikke det skulle udløse en rabat, fordi det må alt andet lige være mere omkostningstungt at køre ud til 165 geografisk spredte parcelhusejere og pille deres afregningsmålere ned, end at pille afregningsmålere ned i 5 boligblokke med 165 lejemål. Jeg har spurgt Seernet, og de nægter at give rabat, og jeg har så forelagt dem for Forsyningstilsynet i første omgang som sådan en uformel henvendelse, fordi rejser man en lokal eller en formel klagesag, så tager det jo 2-3 år at få den behandlet. Desværre er der ikke rigtig sket noget i det seneste halve år. Jeg tror, det hænger sammen med, at Green Power Danmark spænder ben. Men jeg holder fast i den problematik via den kontakt, jeg har fået til Forsyningstilsynet. Den anden problematik, den var Martin ganske kort inde på. Den handler om den såkaldte sideaktivitetsbekendtgørelse, som er forpligtende over for alle almene boligafdelinger. Den betyder, at hvis ikke en aktivitet, en såkaldt sideaktivitet, der ikke handler om udlejning eller opførelse af boliger, hvis man laver noget andet end de her kerneaktiviteter, så skal de stå i sideaktivitetsbekendtgørelsen, at det må man gerne. Og hvis ikke det gør det, så er det forbudt. Og vi søgte for, jeg tror det er 2 år siden, søgte vi Københavns Kommune om tilladelse til at stille noget ekstra batterikapacitet til rådighed for det her meget lukrative FFR-marked. Og efter et par måneders betænkningstid, og jeg tror juridiske konsultationer, så meddelte en ellers meget positiv bæredygtighedskonsulent i Københavns Kommune, at kommunen desværre måtte sige nej til at give os tilladelse, fordi det ikke stod i sideaktivitetsbekendtgørelsen. Så fik vi fremsat et forslag via en af vores beboere, som er medlem af borgerrepræsentationen. Så fik vi fremsat et forslag om at få ændret den her sideaktivitetsbekendtgørelse som led i en samlet københavnsk indsats for at få flere solceller på tagene. Det forslag blev enstemmigt vedtaget, og det interessante det er jo, at den nuværende social- og boligminister, der har ansvar for sideaktivitetsbekendtgørelsen, hun har faktisk stemt for den 18. marts 2024. Så der prøver jeg også, og jeg ved, Martin er også involveret, prøver vi at presse på for at få en ny
sideaktivitetsbekendtgørelsen, der gør det muligt for almene boligafdelinger at tage del i innovative projekter i grøn omstilling. Ja, det var bare det. Tak skal du have, Sten. Der er 2 mere, der har meldt sig på talerlisten. Det er først Ulrik og bagefter Martin. Jeg vil godt bede jer om måske at korte jeres indlæg en smule, sådan vi har fået meget fokus nu på de politiske barrierer og udfordringer, der er omkring energifællesskaber og elforbrugerfællesskaber. Og jeg kan se, at deltagerlisten der også flere, der opererer måske mere praktisk, og det kunne godt være, at de også havde nogle kommentarer. Men I får lige først ordet. 2 korte kommentarer. Først fra Ulrik, og så fra Martin. Hvis det er mig, der er Ulrik, så må det være en fejl, fordi jeg har sagt det, jeg vil sige. Så har du bare ikke taget din hånd ned. Så skal du tage din hånd ned. Jeg vil bare sige til Stens indlæg, at man opererer med et begreb, der hedder kostægte omkostninger blandt elselskaberne. Og når vi afmelder en bimåler, hvor man kan få en leje på godt 600 kroner om året til elselskabet, så sparer man den målerleje for forbrugeren, der får en bimåler. Men man skal betale 962,5 kroner for at få den afmeldt. Og der må vi endda via vores autoriserede elektriker, piller vi dem ned, putter dem i en kasse med nummer, med en liste på, og så afleverer man den hos Radius, og det tager de 962,5 kroner fra. Men vi får lov til, hvor man tidligere gik 2, der sendte Radius en Excel, en elektriker, og så skulle vi sende en elektriker, så gik der 2 mand for at lave det en mands arbejde. Så der ligger noget her, man kan være opmærksom på. Så synes jeg måske bare, jeg lige vil uddybe, at når man tager ansvar med et forbrugerfællesskab bag en eludmåler, så overtager man også forpligtelsen omkring at lave et årsregnskab og lave et kontoopkrævningssystem, var inde på. Og det skal man bare vide, men det er jo ikke anderledes, end man i dag opkræver. Der er kontobegæringer på varme og på vand. Så der har man ligesom en model, der allerede virker. Man skal bare udvide den til også omfatte strøm. Og det kan vi altså gøre i dag digitalt via vores bimåler, der sender strøm op til, eller signaler op til en antenne og en koncentrator, og derfor ryger det over, og så får man et årsregnskab, som man så går underopdelt i månedsregnskab. Tak. Okay, tak skal du have, Martin. Jeg kunne godt tænke mig at sige, at altså det vi gerne vil prøve med det her projekt, der jo som nævnt er et informationsprojekt, det er at gøre det handlingsorienteret, sådan at forhåbentlig var der nogen, der kunne gribe de gode idéer og så selv gå i gang, sådan at vi derigennem kunne bidrage til at udbrede de her elforbrugerfællesskaber. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om I synes, det lykkes, om I kan bruge nogle af de ting, vi har snakket om her, om der er nogle ting, I mangler. Ja, du gerne, Michael. Tak for ordet. Jeg vil sådan set stille et spørgsmål, som er lidt provokerende, eller ikke provokerende på en negativ måde, men frembringer en forklaring på nogle af tingene, og det er, hvordan var det lige, at der var blevet valgt henholdsvis central og decentral løsning i de forskellige steder. Det tror jeg kunne være interessant at få det lidt pindet ud. Ja, Martin, jeg tænker, du er en udmærket skarpkniv til det. Ja, jeg kan sige det er meget, altså nu har det er Sten, der har kørt det andet projekt, men jeg kan sige, der er sådan set 2 hensyn her. Det ene er, at i Øbro 95, der går et elstik ind i Karren. Og der giver det god mening at lave et solcelleanlæg via i princippet en hovedsavl og så et batteri centralt. Det er det ene. Og det andet, vi har også analyseret det andet ude på Strandlerskoven, hvor vi diskuterede 3 andre centraler, om vi kunne gøre det centralt. Men da der gik 6 stik ind og kiggede på økonomien, så ville det blive 1 million til 1,5 dyre, hvis vi skulle have kablet hele vejen rundt og binde 6 stik sammen, eller lægge stik sammen ude i vejen.
Så det er økonomi og antal stik, der er styret, hvorfor man har valgt det her. Okay. Michael, er du tilfreds? Ja, det er sådan set. Skal det være ærligt sagt, at svaret kendte jeg, men jeg vil bare provokere lidt frem, så det også kom på bordet her, at det var lidt mere klart, at det ikke er, fordi det ene er nødvendigvis bedre end det andet. Det er altså de her fysiske installationsvilkår, der er tunge på vægtskålen for, hvorfor man vælger den ene type frem for den anden type. Fordi at batterierne jo sådan set er en god kvalitet, og som Martin jo nævner, det er i lithium-ion-familien, og jo er en god kvalitet i dag, og godt udviklet. Jeg vil dog lige være fræk og rette en lille detalje, der blev sagt i videoen, men det er heldigvis til at overse. Levetiden på batterierne er rent faktisk 20 år for de typer batterier, vi bruger her. Jeg mener at huske, nu må jeg gå på det rigtigt, at Solta, de bruger også højvoltsbatterier i deres installationer, og dermed har levetiden meget lang, og ikke kun på 10 år. Så det er sådan set lige det, jeg ville kommentere med. Tak skal du have. Vores tid er ved at rinde ud. Vi havde kun sat en time til det her webinar. Jeg kan godt se, at du har meldt dig, Sten. Kunne du gøre det meget kort, og så kan I andre måske i mellemtiden lige overveje, om altså det vi gerne ville opnå, er der nogen her, der er blevet inspireret til at sætte gang i et nyt projekt om et elforbrugerfællesskab. Men Sten, du får det næste sidste ord. Jeg skal bare lige svare Michael, at vi havde overvejelserne, skulle vi anbringe batteriet i en kælder, hvor vi har vores inverterrum, eller skulle vi sætte det i gården. Og det var af hensyn til forebyggelse af brandrisiko, at vi placerede det op af en containerbygning, hvor der ikke er nogen form for bebyggelse eller beboelse, og hvor der er langt til nærmeste lejlighed. Så det er primært brandsikkerhedsmæssigt, vi har ønsket at gardere os ekstra. Til gengæld har vi fået nogle støjgener, som har irriteret nogle beboere, fordi når batteriets celler skal køles ned, så er der ret meget lyd, især når der er knald på solcelleproduktion og dermed knald på aktiviteten i batteriet. Okay, tak skal du have. Ja, er der nogen, der i mellemtiden kunne tænke sig at sige noget om, de har overvejelser om nye elforbrugerfællesskaber? Eller om der er nogle ting, ligesom mangler i vores oplæg her? Ja, ellers så vil jeg nemlig slutte af med at sige, at vi er faktisk ikke færdige med vores projekt. Vi arbejder også med en serie på 3 podcasts. En om energifællesskaber, hvor interviewene med Sten og Henrik bliver foldet mere ud. En podcast om batterier, hvor vi interviewer repræsentanter for de 2 batteriproducenter, som vi har med i det her projekt, nemlig Solta og Fronius. Og så endelig uddyber Martin i den tredje også den generelle del om elnettet. Og de der 3 podcasts, dem offentliggør vi i slutningen af juli. Og derudover så sender vi jo selvfølgelig alle sammen, alle deltagere i webinaret, et link til de der 3 podcasts, og det er klart, det bliver en QR-kode. Og så får I også videoen og PowerPointen fra i dag. Og så håber vi, at det kan medvirke til, at I får lyst til at skubbe bag på nogle nye energifællesskaber, eller elforbrugerfællesskaber. Ja. Men tusind tak til alle for at have deltaget i dag. Og ja, jeg vil bare ønske jer en fortsat god dag.
og sige tak for nu. Godt. Ja, tak skal I have. Martin, nu er vi på den anden side af arrangementet, og du vil sige noget. Du skal unmute dig. Jeg vil bare sige tak til Elsebeths kyndige vejledning og styring, og så tak til andre, tak for spørgsmålene, og også tak til dem, der sagde noget, men også tak til både til Øbro 95 og Strandladsgården for at gøre det her muligt på konstruktivt samarbejde. Så den bevægelse, I har startet, den kan vi brede ud til flere gennem eksemplets magt. Tak for det. Super. Ja, tusind tak. Og så tak til dem, der udførte det, Bjarne og kompagni. Det er godt. Det er godt. Tak for det. Hej. Kan I have det godt alle sammen. Vi slutter her. Tak for nu.